Og Niklas, nu står vi her ved pausestillingen, og I er bagud 0-1. Hvad skal I gøre her i anden halvleg for at vinde den her gang? Ja, vi skal sikkert spille mere simpelt. Angriberne skal rykke længere ind, så vi kan få nogle indlæg ud fra kanterne, og så skal vi simpelthen bare prøve at holde på bolden og komme hurtigt op og få nogle kontrar. Ja, det lyder enkelt. Det bliver spændende at se, om det lykkes. Ja. Held og lykke med det. Jo, tak.